så er det som at spørge sig selv, ja. Hvad gør vi ugjort? Heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do you? Jeg skal skide. Jamen, du skal kraftedeme ikke sidde og skide på Tjorskrav, så det er klart, man bliver lidt ise ind imellem, ikke? Lille lortefugl. I gotta testify, come up in the spot looking extra fly. For the day I die, I'ma touch the sky. Gotta testify. Goddag, eller undskyld, jeg kunne se, det er bare fordi, jeg har været så ked af det den uge her, fordi min bedste ven George, han er død, ikke? Men jeg har min kontrakt på med, ikke? Så du kan lige se inden en gang. Lige om lidt. Ja, det er jo hvad der sker, George, ikke? Så bare skal til at glemme ham, George, til at komme videre i livet, ikke? Men sæt du dig ned, for jeg har noget, jeg skal fortælle klassen i dag. I dag får vi besøg af Arnold Schwarzenegger. Som vi alle sammen nok ved, ikke? Så er han jo guvernør i det store Amerika. For at være præcis, er han nu i Californien, ikke? Her kommer han altså. Arnold Schwarzenegger. That is me. Yes, Arnold. You came here and you have promised me that you want to read from your book, My Life as Arnold. Would you please do that for my class right now? Huh? I was elected to lead, not to read. And now we say thank you to Arnold, our good American friend. Anyways, jeg håber, I har fået en masse ud af den time her, så nu vil jeg give jer frikvarter. Ses i næste time, gutter. It's Britney, bitch. TIP coming live from the VIP. Heard the nightlife, lost life without me. Both the feds in the state wanna see about me. The whole city got pissed. Hvad så, Dennis? Ser din kugler stadigvæk op i maven, eller hvad? Kæft, mand. Hvad fanden går du og hænger sådan med mulen for? Er det det med George, eller hvad? Jamen, jeg er simpelthen gået op til det dårlige, det med George. De var det, altså. Det er dem inden for underhuset, de fangede mig og holdt mig som gidsel i 3 timer. Så var jeg hvor ventede på George, og så kommer han, og så redder han mig sgu, og så dør han sgu, og det er sgu min skyld det hele, og jeg ved ikke, hvordan jeg skal køre det godt ind. Jeg tror sgu, jeg tager mit egen liv ud i, om det er skyder med min AK-47, som jeg har fået af George, ikke? Ja, okay. Jamen, vi skrider, Dennis, så vi vil sgu ikke sende noget blod. Hold den her AK-7 væk fra os, ikke? Hvad fanden er det deroppe i Pokémon Klub? Det kunne være, at man skulle op og prøve at snakke med nogle af dem oppe. Det er sgu meget sjovt ud med det der hopper rundt oppe, ikke? Ja, nu er det ikke, fordi jeg vil gå ind og ødelægge noget i jeres slag eller noget i vel, men altså, jeg kunne bare rigtig godt tænke mig at være med, fordi jeg har brug for nogle venner efter min ven George er død, så jeg vil bare spørge, om jeg var med til en Pokémon-kamp eller et eller andet sjovt nu. Hej med dig. Du skal bare vide, at det er mig, der styrer det her. Fordi jeg er mesteren i den Pokémon-klub her. Det er mig, der er lederen. Så hvis du skal ind i den her Pokémon-klub, så skal du slå mig. Og jeg ved, du ikke har nogen Pokémon, så du bliver nødt til at skaffe dig en. Hvis du skal være med i klubben, så mødes vi her efter skole i dag kl. 1500. Og jeg mener det kraftedeme. Ellers får der motherfucking meget tæv, mand. Jeg drager ud på livets vej. Jeg har et enkelt mål. Pokémon og fanger jeg. Min vilje er af stål. Jeg vil rejse ud i det blå. Lede overalt. Og jeg vil træne Pokémon. Det er noget jeg har valgt. Pokémon, du skal fange det. Vi gør livet
fred. Pokémon, du skal fange det selv. Det kræver både mod og held. Vi må bare hjælpes ad. Pokémon, jeg skal fange dem. Pokémon. 14:52. Sker der noget meget mærkeligt. Dennis har købt en Pokémon. Han står og kigger på den op på himlen. Der kommer noget frem. En skikkelse kommer frem på himlen. Hvad så, Dennis? Hvordan går ned på jorden? Jeg kan se, at du har købt en Pokémon der. Jeg håber altså, du skal blive lykkelig og se de sidste par dage, du ikke har haft det så godt, Dennis. Men jeg håber kraftigt, at du skal være lykkelig, så derfor skal du bare vente en fucking Pokémon Camp. Jeg ved godt, at du ikke har en særlig stærk Pokémon. En level har den. Og den Pikachu der, du skal med nu, den har kraftet med 100 i level. Kan du huske, hvad jeg gav dig den dag jeg døde? Min AK-47. Dennis, jeg ved aldrig, hvornår man får brug for sådan en. Husk på det, min dreng. Du er min søn. Jeg må kraftigt med gøre det her på Jojo. Nu vinder jeg den her skide over om der med den lorte Pokémon der. Nu sker det. Showtime. Here comes the y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the y'all don't really want it like that. Yeah. Here comes the y'all don't really want. Nu er jeg kraftigt med at gå låte, hvor der ikke er nogen, der rører min Pokémon. Så skyder jeg kraftigt med din lorte Pokémon. Fucking Pikachu, men nu er jeg kraftigt med låte, for nu har jeg vundet på den sejr her. Så nu skal du starte af med alle med det, for nu skal jeg være ved af den bande her. Ellers så skyder jeg kraftigt mod dig med min AK-47, for er du med på den, eller hvad? Så skal du starte af med ikke, du gider ikke noget pisse mere. It's Britney, bitch. TIP coming live from the VIP. Heard the nightlife, lost life without me. Both the feds in the state wanna see by me. I like men now.